damer og herrer, det her, det er Mads. Hej Mads. Hej, tak for at være her. Jamen, tak fordi du har lyst til at tage til Japan med mig, for vi skulle i Tokyo lige nu. Det er helt vildt. Altså, det er meget overvældende her. Det er meget overvældende, og her der skal vi være i 3 uger, i hvert fald i Japan. Vi starter lige i Tokyo, og så skal vi om et par dage bevæge os ud i landet. Vi ankom for et par dage siden, så vi har lidt jetlag. Jeg har især. Du er godt hårdt ramt. Jeg har aldrig mødt nogen, der sover så lidt om natten. Jeg sover altså 2 timer i døgnet lige i øjeblikket, simpelthen. Det er meget, meget usundt, men jeg kan ikke. Jeg er dårlig, når jeg er ude at rejse. Jeg får jetlag. Så nu har vi lige et par dage her i Tokyo, hvor jeg forhåbentlig får styr på det. Vi skal lige især i dag ud og udforske byen lidt, og så om nogle dage, der tager vi altså videre rundt i landet, hvor vi bare skal på eventyr. Kæmpe eventyr. Kæmpe eventyr. Dig og mig, Mads. Det bliver pisse fedt. Yes. Og vi tager selvfølgelig jer med. Rasmus, han er utroligt dårlig til at finde vej. Så vi har ligesom... Det er fordi, du tager ansvaret. Ikke fordi, jeg er dårlig, tror jeg. Jeg reiterater lige. Jeg har taget ansvaret for at finde vej, fordi Rasmus er dårlig til at finde vej. Nej, vi hopper sgu bare på her, du. Fedt. Har du den? Ja, vi har den. Vi bor i et område, der hedder Ginza, og det er cirka der, vi render rundt lige nu, som er lidt mere stille og roligt end altså downtown, der hedder Shinjuku, som var det område, jeg boede i sidst. Jeg har nemlig været i Japan en gang før, i 2018, og jeg er så glad for at være tilbage. Var det forkert vej? Hold kæft! Jeg er så glad for at være tilbage, fordi jeg har ville tilbage lige siden jeg var her sidst. Sidst der var jeg her kun en uge, hvilket var en kæmpe stor fejl, men nu er vi tilbage! Bæh. Vi er på den forkerte station. Vi kører 2 stop for langt, og vi skulle også skifte tog. Vi har fået anbefalet noget, der hedder Kitchenware Town. Så der skal vi over nu, hvor man kan få alle mulige vilde køkkenredskaber. Blandt andet nogle vilde japanske kokkeknive. Og det skulle være en oplevelse at se. Det er også et sted, hvor at restauranterne, altså de lokale restauranter, de køber plastik sushi til at udstille vinduerne. Præcis, og fordi det er jo ikke nødvendigvis noget menukort, der hænger ude foran restauranterne her. Det er plastikmad, som ligner altså ægte mad. Det ser så vildt ud. Det ser helt vildt ud. Ja. Alt det her, det er fake mad, som så kan stå ude foran restauranter, så kan man se, hvordan menukortet det ser ud, hvordan maden ser ud, det som man får. Og det er helt vanvittigt så realistisk det ser ud. De har et lab heroppe ovenpå, hvor man normalt kan komme op og se, hvordan de laver det, men der er desværre fuldt booket. Så vi må kigge på det her. Det er meget imponerende faktisk. Jeg har fundet processen her, så man kan se. Til at starte med er der nogle former. Der er nogle kartoffelbådsformer der, der er til en hakbøf. Og så bliver de altså slået ud af formerne, når de har ligget der lidt. Så bliver de skåret til. De bliver spraypaintet, hvis der er behov for det. De bliver også håndmalet, tror jeg. Og så har vi simpelthen resultatet her. Og så er det åbenbart det der billede, tror jeg. Altså det er ren gætteri det her, som de har lavet det ud fra. Og det er så vildt, så realistisk det ser ud. Nu har vi rendt rundt i et par timer og kigget på køkkengrej. Det lyder måske lidt stenere, men det var faktisk en ret stor oplevelse, fordi der var så meget forskelligt. Og jeg har jo lidt en lille drøm om, at jeg skal have sådan en japansk kokkekniv med hjem, men jeg synes ikke rigtigt, at der var nogen, der sådan lige talte til mig, så jeg må lede videre en af de andre dage. Nu der skal vi op i Tokyo Sky Tower, som er det store tårn, vi har her bag mig. Tokyo Sky Tree hedder det, og det er 634 meter højt. Jeg var også oppe i det sidste, jeg var i Tokyo, men der var det altså overskyet. I dag der var blå himmel. Og så prøver vi lige at time det med en solnedgang.
Vi nåede det lige akkurat inden at solen gik ned, og det ser fuldstændig vanvittigt ud, fordi byen bare fortsætter ud i horisonten. Vi kan lige sådan stille og roligt fornemme Mount Fuji derude. Der er nogle skyer, men man kan ligesom se, at bjerget er der. Og det ser bare så vildt ud, men der er vildt mange mennesker, der er vildt meget larm her. Det kunne vi selvfølgelig godt lidt have sagt os selv, fordi det her det er jo selvfølgelig en ting, hvor alle turister tager hjem. Nu er vi taget ned til det her marked, hvor jeg har spottet en kniv den anden dag, jeg rigtig gerne vil have. Du skal ikke have nogen kokkniv. Jeg har glas bagage, mand. Helvede. Så må jeg nøjes. Jeg har simpelthen købt så mange outdoor ting. Så mange grej. Det er outdoor. Det er indendørs, Mads, der køber outdoor ting. Prøv lige at se, hvor flotte de er. Jeg er altså endt med den her. Nu får jeg så en helt fresh, så det her det er bare demoen. Men her, der står branded på japansk. Så det samme, der står her på kortet. Asuma Minamoto no Masahisa. Cirka. Den køber vi nu. Nu er vi kommet til en park, der hedder, eller det udtales i hvert fald, Ueno Park. Og det er ret lækkert sådan inde i byen lige at få lidt natur. Der er vildt hyggeligt, meget sådan autentisk. Og den her park grænser op til et område, som er sådan en gammel bydel, som vi har fået anbefalet. Så der er vi altså på vej hen nu. Vi er taget fra altså et virkelig dejligt sted af byen til, hvad jeg synes er det mest forfærdelige, fordi der er så mange mennesker. Det her det er det mest trafikerede og mest travle fodgængerfelt i hele verden. Det hedder Shibuya Crossing, og der er så mange mennesker. Cirka 2,5 millioner går over vejen her hver eneste dag. Jeg var her også sidst, jeg var her, men skulle altså lige vise det til jer igen, og vise det til Mads selvfølgelig. Nu prøver vi lige at gå med over her. Altså, der er så mange mennesker her. Gang det bliver grønt, er der cirka 2.500 mennesker. Jeg synes ikke, der er så mange lige nu. Okay, det er der. Der er altså mennesker overalt, og der er så mange turister. Der var en, der var ved at gå ind i mig der, fordi hun skulle tage et billede. Men altså, jeg er i samme båd, fordi jeg går selv og filmer det til jer. Har du det okay med at køre i Japan? Selvfølgelig er det det. Det bliver et eventyr. Jeg har jo en patient med ombord. Jamen for helvede, det er gået helt galt. Det er gået helt galt, men nu starter vi på ny. Nu starter vi på ny. Ej, men det er også fedt. Altså, med godt mod, vi har... Nu er vi blevet reset, ikke? Jo, det er det. Vi er i Kobe lige nu. Vi har lejet en bil, og der er faktisk gået 5 dage siden, jeg sidst filmede her på turen. Fordi jeg har været ind og ud af hospitalet i 4 dage. Du har været en god støtte. Tak for det, min dreng. Ja. Min ven. Det har været anderledes. Nu er vi blevet reset. Nu skal vi lige ud af byen, og så fortæller vi jer lige, hvad der er sket. Men nu starter eventyret for 11 år. Lad os komme afsted. Skal vi gå ned? Altså, nu sagde jeg godt nok, at vi lige ville lave et stop, men det endte med, at vi bare kørte direkte hen, hvor vi skal sove nu, og som I kan fornemme, så er det helt magisk, det her sted. Wow, this is your cabin. Okay. Jeg tror, det er altså fuldstændig overdrevet, det vi har booket her. Men også bare efter alle de her dage, jeg ved ikke, hvad vi har rodet os ud i, men indtil videre, så det ser promising ud. Prøv at høre, det bliver så godt nu. Fra nu af bliver det godt. Nu starter turen. Okay. Wow. Jeg synes, det er bare sådan noget.
Wow. Okay. The dining kitchen. Hello. Det er fandme fedt sjovt at sidde i sovsætter, det her. Fuck. F. Hvor dig? Der er to dobbeltsenge. Ej, det er så vildt ud. Det er jo helt sygt, det her. Vi har booket noget, der hedder Nordisk Hyggecirkel, som er, så vidt jeg ved, en dansk virksomhed. Det kan også være, den kun er skandinavisk, som laver forskellige glamping-løsninger i Japan. Og glamping er kæmpestort her i Japan. Og nu er vi altså kommet til det her cabin, som vi skal sove i det næste døgn, eller her i nat i hvert fald. Og det er fuldstændig overdrevet, spacey, og så loftet. Jeg skylder jo lidt en forklaring i forhold til, hvorfor vi har været på hospitalet og skal igen i morgen. Dagen efter, at vi ankom til Tokyo, der begyndte jeg at få rigtig ondt i mit højre lår. Dagen efter havde jeg endnu mere ondt, og på tredje dagen havde jeg altså absurd ondt, og det gjorde faktisk, at jeg begyndte at halte, da vi var ude og opleve Tokyo. Derfor så endte vi med at kontakte en rejseforsikring, tage på et hospital i samarbejde med dem, og så konstaterede de simpelthen på hospitalet, at jeg har fået en infektion i mit lår. Og jeg har jo lidt af en eller anden mærkelig grund en historik med, at jeg altid bliver syg, når jeg er ude at rejse. Og det er så irriterende. Derfor så var vi altså frem og tilbage på hospitalet af fire omgange. Anden dag vi var der, der endte det med, at de bedøvede mig. Og undskyld til dem, der måske ikke er så glade for blod og nåle osv. Men så skar de simpelthen hul på mit lår for at få den her infektion ud. Og det var meget, meget grænseoverskridende, meget, meget smertefuldt. Særligt fordi jeg er altså den største kylling i forhold til blod og nåle og så videre. Men det skulle jo gøres, og Mads han har været så mega god til at være ved min side. Og de sidste par nætter har vi boet hos en dansk familie i Kobe, som også har hjulpet os rigtig meget, som Mads kender. Og det er simpelthen så værdsat. Men det betyder jo altså også, at der er en del af dagene her på turen, som er gået lidt tabt. Og vi er nødt til at ændre på nogle af de kommende dage, hvor vi skulle have været ude og hike i nogle bjerge og så videre, fordi det kan jeg simpelthen ikke. Lige nu der har jeg et åbent sår i benet, som vi skal passe og pleje og sørge for ikke bliver betændt og så videre igen. Det er mega, mega irriterende. Det er, jeg er sindssygt træt af situationen. Men prøv at høre, vi er et fantastisk sted nu. Vi er i Japan, vi er om på den anden side af jorden. Vi får det bedste ud af det. Hello! We are ready for dinner. That looks nice. Hello. Hello. Mads. Det er crazy der. Det er så gennemført. Og på en eller anden måde. Jeg ved ikke, at det må være et tilfælde, men vi er de eneste gæster. Det er lidt absurd, vi er de eneste. Vi er de eneste gæster, men wow. Alt det har lavet til os. Yep. Jamen, vi har lige fået vores lille menu her. Vi får en lille appetizer til at starte med, en pâté de champagne, marineret frisk fisk. Så får vi en peanut kicks sandwich, som jeg så ikke får, for det kan jeg ikke tåle. Vi får en slags croissant, der er noget pickle. En lille varm appetizer, som er noget pølse med noget champignon. Så får vi japansk lobster, som vi lige så lå ude foran. Til main dish, der får vi wagyu beef roast. Og så får vi noget brød og noget dessert. Hvad har du gang i her? Det er en mælk. Den er flot. Vi har simpelthen fået den fineste lille morgenmad her, som er nordisk inspireret. Så det er sådan lidt smørbrødsagtigt, men der er også lidt blødkogt æg og sådan lidt. Det tror jeg faktisk, jeg skal starte med. Det er sådan set meget. De er sgu ikke blødkogte, for de er helt kolde. Ja. Og en lille japansk appelsinjuice.
Grunden til, at jeg synes, Japan er et så fedt land, det er for det første, fordi det er så anderledes. Det er som at være i en anden verden. Og for det andet, så er folk mega søde. Maden er virkelig god. Der er bare styr på tingene. Og så er naturen virkelig, virkelig unik. Desværre, da jeg var her i 2018, fik jeg ikke sådan rigtig set den, fordi vi var mest i nogle byer. Men det havde jeg selvfølgelig tænkt, det skulle jeg på den her tur. Det kan jeg også bare ikke rigtig af gode grunde, på grund af mit ben. Men lige hernede ved siden af, hvor vi bor, der ligner det, der er et vandfald, der er nogle bjerge. Så der går jeg lige med ned og kigger, så meget jeg nu kan være med. Vi er taget op i de japanske alper. Bestemt. Der er virkelig, virkelig flot her. Der er træer overalt på bjergene. Og vi har fundet sådan en flot stor rød bro, hvor der er en togbane på. Det er uden for sæson lige nu, så vi tror ikke rigtig toget det kører. Jamen, jeg har lige stået længe. Vi stod lige og ventede lidt. Der kom ikke en ski. Nej, det gjorde der godt. Så nu tror jeg, at vi skal finde et lækkert sted og drikke en kop kaffe. Lige en lille god kop kaffe. Lige hygge lidt, have lidt lækkert. Hvad laver du? Jamen, jeg har lige været hen til bord. Så var du sgu bord til kaffen. Jeg var lidt frustreret over, at jeg gad ikke lade det på jorden. Så jeg lige den her lå op i skoven. Tænker, en ting er, der skal ikke ligge plastik der. Nummer to ting, det er et rigtig godt bord. Nu er vi kommet op i højden. Vi er nærmest de eneste, der er her. Der er lige to andre, der er ved at passere forbi nu her. Men ellers så kan vi bare stå og kigge ned på broen, ned på vandet. I de her fuldstændig fantastiske omgivelser. Du har bare haft en brænder med hjemmefra? Ja. Genialt. Jeg tænkte, vi skal ikke mangle noget. Mens vi var i Tokyo, der var vi ude ved sådan et outdoor village, hvor vi blandt andet fandt det her kaffefilter. Så man kan tage med på tur. Der fylder jo bare ikke nogen pinde med. Dem skal man lige finde i naturen. I forhold til at kunne holde filteret oppe, når det sidder i koppen. Så laver vi bare lige sådan en her. Sådan der. Bum. Så kan den lige sidde. Så for søren. Det var det. Det er min. Tak. Så er der sgu kaffebar. Ja, der skal lige have drømme af. Midt i de japanske alper. En genial kasse, vi lige fandt der. Ups! Skål! Skål! Hyggeligt. Mega hyggeligt. Det har jeg ret optur, at vi lige lavede det her. Lille kaffebar. Også bare fordi, det der sker, synes jeg er magisk for mig, det er, når man ser lyset ændre sig. Og det har vi set nu, mens vi har lavet det her. Præcis. Det er vildt fedt. Hvor vil du sove? Sover du gerne der? Ja. Eller der? Så er den der. Hvor er vi henne? Vi kommer op i bjergene og skal bo hos en familie i deres hus. 200 år gammelt. Fuldstændig vanvittigt. De er vanvittige. Alt bare... Så autentisk. Meget autentisk og meget flot. Vi har bare fået to senge. Og så er der bare teplantager. Overalt. Altså sådan... vi kan så ikke se det nu, selvfølgelig det er mørkt, men vi er kørt igennem dem, når vi kommer op. Det er i fuld traditionel japansk stil. Der kommer du med det sidste. Der er simpelthen så hyggeligt her. Du sover godt? Ja, må jeg sige. Jeg sover sindssygt lækker. Dejlig frisk kold luft heroppe. Det er sgu utrolig koldt her til morgen, men så er det lækkert, at solen kommer lige om lidt. Det er crisp. Ja. Vi har barista-sættet sat op.
så har vi købt noget japansk krydsli af en slags old havgryn. Ja, det går meget galt i byen med. Det ved man lige præcis hvad. Stor portion. Stor dreng. Nu kommer den sgu. Sindssygt. Så nice. Tænk, at man kan have optur over, at solen står op lige i hovedet på en. Klokken er 7. Så står byen sgu op. Så er der bare... Vi heler ved bjergene, så er der bare en højtaler op i et tår, der spiller morgenmusik. Klokken 7. Nå, men vi er op jo. Goddag. Så take that. Nu kører vi cirka 40 minutter fra det her hus, vi har sovet i nat, fordi jeg har inde på nettet fundet et sted, som ser virkelig pænt ud. Nu må vi se, om det er lige så pænt i virkeligheden. Og det her med at have lejet en bil, det fungerer virkelig godt, fordi vi bare er fuldstændig fleksible, og særligt nu, hvor vi skal passe lidt på mit ene ben. Og du kører flot. Tak, tak. Du skal styre på det. Jeg synes, folk kører også rigtig pænt i det land her, så det er meget nemt. Ja, jamen, det er godt. Og du har vendt dig til modsat side. Ja, ja. Følg trafikken. Ja, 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 ja. Følg trafikken dog. Den her vej, vi går på nu, fører ud til en hængebro, som skulle være virkelig flot. Og vi går bare i et tempo, hvor jeg ligesom kan følge med. Og fordi der er anlagt asfalt hele vejen, så tænker jeg, at det går fint. Og jeg halter faktisk heller ikke mere. Det har jeg ellers gjort de sidste mange, mange dage. Og haft virkelig ondt, når jeg er gået. Men det er sgu som om... Holy shit! Åh! Stenskred! Det er måske meget godt, at de lige havde sat et hegn op der. Nøjeren. Der er sådan lidt Yosemite-stemning her. Ja. Der mangler lige noget... exposed rock. Der er meget træer, men... Hvis der lige var sådan en klippeside der, så kunne det godt have været direkte ud i Yosemite. Nu er vi kommet til et område, der ligger lige ved Mount Fuji, som er Japans højeste bjerg. Det er en vulkan, og der er den vildeste stemning her. Vi er ved en campingplads. Der er så mange, der laver glamping her. Og de har så meget grej. Du er i dit S. Du er i dit S, du er. De har så meget fedt grej. Det er helt sygt. Det er virkelig fedt. Jeg har lyst til at snakke med dem alle sammen, men de har bare fedt grej alle sammen. Ja. Så jeg når det ikke. Der er så nice her. Og her der skal vi altså være de næste par dage. Og det bliver bare mega godt. Mads han forlod mig sgu klokken 5:30 i morges, fordi han ville ud at hike. Og det endte med, at han røg op på 19 km, hvor han både løb og klatrede og gik lidt og nød udsigten osv. Så det betyder, at jeg har haft den roligste morgen længe her på campingpladsen alene, hvor vi har sovet i nat. Men det gør ikke så meget, fordi der er... virkelig, virkelig pænt. Man kan ikke se Fuji eller Mount Fuji lige nu, fordi det er dækket af skyer. Det gemmer sig ellers der bagved et eller andet sted. Planen er, at nu der skal vi lidt afsted ud og opleve noget mere. Og det bliver sgu bare godt. Hvad så? Hvad så, er du frisk? Fuck, man. Jeg er lige ved at være der. Ahem.
Vi er ved Fujiko. Jeg står lige her og nyder det. Og holder lige kameraet for Rasmus. Så det var bare det. Vi er... Skal jeg tage den? Okay, det kan godt være, du må gerne, hvis det er. Okay. Vi er kommet hen til den ene af de søer, der ligger her i Fuji-området. Og den her er ret lille i forhold til de andre, men til gengæld er der ikke særlig mange turister. Der er... Ja, det er sgu lige mig. Jeg tror, der er 10 andre mennesker end os. Præcis. Og er lige lidt skyer, men vi kan lige fornemme spidsen af toppen af Mount Fuji derude. Vi havde jo faktisk lagt nogle planer her. Ja. Fordi jeg har en god ven, som hedder Aizuki. Og han plejer at stå på subboard her. Så jeg har planlagt en hyggelig dagstur på subboard. Men jeg må sgu ikke komme i vandet. Nej, ved du hvad, men det er også dejligt at kigge her. Det er et fedt sted. Dejlig god luft i det. Vi har sat os ind på, hvad jeg vil skyde af en meget sådan traditionel japansk restaurant. Vi sidder i hvert fald på gulvet lige nu. Der er lavet hul i gulvet under bordet her. Og så sidder man sådan helt. Det er proces. Og så får vi en egnsret fra det her område, der hedder Yamanashi. Som hedder, altså retten, den hedder Hotou, eller også hedder den Hotou. Det er sådan en bred nudel, en bred pasta, som også er ret tyk, og så kan man vælge med alt muligt forskelligt. Jeg får med and. Jeg har stadig ikke lært det her. Og du får med... Jeg får med alt godt fra havet. Alt godt fra havet. Lidt uidentificerbart, men ting fra havet. Mm. Og det smager rigtig godt. De er gode til at lave mad her. Det kan være, man kan kalde den her havet og haven, for der er også mange grøntsager i. Også rigtig mange grøntsager. Jeg har også lige sorteret lidt græsk herfra. Jeg har sorteret den her fra. Jeg ved ikke, hvad det er, men det ligner noget, jeg ikke... Man kan godt spise den. Hvad tror du, jeg lige har givet for en pakke vindruer? 20 kroner. 50 kroner. 1000 yen. Så skidt. Da skal jeg se, hvad det kan. Jamen spørgsmålet er, skal vi lige køre ud, hvor der er lidt lækkert og så smage? Mount Fuji er egentlig bag os, men der er sgu overskyet. Jeg har ikke set noget. Nej. Sådan det. Til gengæld så har vi købt de her vindruer. Og de virker måske lidt steneren, men jeg har altså hørt, at de her, de skulle også være lokale. De skulle være, det her område skulle være kendt for deres vindruer, fordi de er lidt større, og de er mere... Og lidt dyre. Mere frodige, ja. Dyre. 50 kroner for sådan en kop der. Jeg håber kraftigt, at de er stenfri. En synes god vindru. Sindssygt god vindru. Ja. Den skulle lige være kold. Sygt god smag. Smager altså ikke af vindru. Fik den? Okay, hårdt nok. Nu er vi kommet til en del af landet, der hedder Izu. Vi er kørt cirka 2 timer fra Mount Fuji. Og jeg har egentlig lyst til at kalde det her sted, hvor vi er lige nu, for en ø. For det føler mig lidt, det er. Det er sådan en afstikker fra resten af landet, men det hænger altså sammen med resten af Japan. Der er virkelig, virkelig flot her. Der er meget, meget sådan grønt og frodigt, har det lignet på vejen herned, og så vidt vi har kunnet søge os frem til. Og nu er vi taget hen til en park, der hedder Konganasaki Park. Og lige foran mig, der har jeg den vildeste udsigt, der overhovedet ikke ligner noget andet, vi ellers har set her i Japan. Er på vej ud på en wasabi og tofu experience, som vi har booket. Hvor vi simpelthen skal se, hvordan wasabi det bliver til, og hvordan tofu bliver til. Og vi har lige fået at vide af vores lokale guide, at vi lige skal bede for vandguden. Fordi vand er meget, meget vigtigt for wasabi. Twice.
så har vi bedt til vandguden, og det er altså noget, som alle de lokale farmere gør hver morgen, inden de tager ud i deres marker. Og så har vi fået at vide, at i det område, vi er i lige nu, der er stort set alle beboere wasabi-farmere. Alt det, I ser her, det er wasabi-marker. Det er ret vildt. Som I måske også kan fornemme, så er der små træer midt i alle de her marker, og det er simpelthen fordi, at de skygger for sol om sommeren, og det er vigtigt, fordi wasabierne ikke må få direkte sol, så vidt jeg har forstået. I hvert fald ikke om sommeren, hvor det bliver varmt her. Hvad står vi foran? Vi står foran en monorail, så de har taget en vogn, og så har de lavet en lang skinne op igennem bjergene, og så har de sat en plæneklip ud foran, og så bruger de den til at transportere wasabi op fra de her plantager ligger helt op i bjergene og herned, og så kan de tage det herfra med deres biler. Meget sjovt. Udover at de her træer, som er plantet midt i markerne, selvfølgelig skygger for solen om sommeren, så har de faktisk også fundet ud af, at lige præcis den her slags træer, som de har plantet, der bladene er rigtig gode for wasabi-planterne. Så det vil sige, at om efteråret, vinteren, når bladene falder af, som de er begyndt at gøre nu, jamen så ryger alle bladene ned i wasabi-planterne, og så er der bare fuld cirkel, fordi at de har rigtig godt af det. Ja, men jeg tror lige, vi har fundet noget, en guldmine. Det har vi sgu. Det er lige før. Vi går ind på det. Det er jo bare så dyrt og eksklusivt, at lige der ham her, han har farmet det i 16 år. Nej, 16. Sorry, han er 16 generations farmer. Så det er så eksklusivt det her, at det skal til New York på en eller anden high-end restaurant. Og det er altså wasabi-planterne, eller hvad skal man sige, grøntsagerne? Det er selve frugten, kan man sige. Det. Ja. Vi har lige fået at vide, der er lige nogle snore, han er derfor i går sådan her, at i Japan, der er sashimi, det man spiser til nytår, så derfor så på grund af årstiden, så er wasabien ekstra dyr lige nu, fordi alle selvfølgelig vil have fat i noget god, ordentlig, lækker wasabi. Nu er vi kommet ind i et rum, hvor vi skal sidde lige og rive wasabien og smage lidt på det. Og så har vi altså fået at vide, at den wasabi, vi kender hjemme fra Danmark, som jo nok er sådan nogle tubes der. Den her, den er i hvert fald fra Tyskland. Det er ikke nødvendigvis rigtig wasabi. Det er i hvert fald en anden plante, man bruger. Der er kun 4,5% wasabi i den her. Altså 4,5% af det, der er indhold i den her, det er wasabi. Så nu skal vi smage, altså det ægte. Og det skulle, så vidt vi har fået at vide, ikke være lige så stærkt, hvilket jeg var rigtig glad for. Det må vi se. Det kan være, det var deres stærke end vores. Man skal gøre det meget forsigtigt, siger hun. Og det skal være i cirkler. Nu har vi altså fået noget fra tube, som er den falske, tillader jeg mig at sige. Så har vi fået et stykke wasabi fra den her plante. Så har vi fået det revet, og så har vi fået det syltet, som de spiser som sådan en lille snack til et glas, en drink, et eller andet, eller noget vin, eller noget i den stil. Nu smager vi først på den her, den falske wasabi. It's a little bit spicy. Okay. It's a normal one. I mean, it does taste nice, mm-hmm. But it is spicy. Spicy. It's a little bit salty, I think. Mm, yeah, it is salty. Yeah, of course, there's no salt in this one. Mm. Okay. Mm. And that's okay. Even when the block of wasabi. Okay, man kan virkelig den falske smag, den der peberrod faktisk nu. It's a wasabi taste, mild. But it's really mild. Det smager altså selve. Det smager godt. Grøntsagen. Det smager dejligt frisk. Mm. Og yeah. Den er lidt stærk. No smells, no sweetness. Mm. Men den er ikke lige så stærk, som når den er grated. Yeah, grated wasabi. Yeah. And how much? It's a little this? Bit, you tried a little bit. The difference is crazy. Okay. Wow. Okay, den er... Altså, jeg er virkelig dårlig til, når det er stærkt. Og nu sidder vores søde guide og så griner af mig. I'll try some more. Men det smager virkelig godt. Og smagen forsvinder rigtig hurtigt. Vi fik også lige at vide, at når man grater det, så skal man spise det senest 30 minutter efter, fordi ellers så forsvinder smagen.
That's really delicious. Mm-hmm. Now this is a wasabi stand. So do you have a glass of wine for us? Can we put med den her, som det syltede var i. Altså det er super super lækkert. Og den der på tube, den er helt steneren. Og selvfølgelig der er også noget med farven. Den er sådan helt faded, mørkegrønagtig. Den her er helt lysegrøn, helt fresh. Nu er vi altså hoppet videre til Tofu Experience, hvor vi skal lave vores egen tofu. Vi har fået en opskrift. Der er nogle ingredienser, så jeg tænker bare, vi går i gang. Så skal du bare spise op. Det er sgu nogle store slices, det der. Det er perfekt. Okay. Det har lavet godt. Ja, helt fresh. Altså, jeg skal være lige at sige, at jeg er ikke den store tofu spiser normalt. Men det smager godt. Men det smager faktisk rigtig godt. Ja. Skal vi lige åbne? Det kan vi godt. Ui. Vi er kommet tilbage til det Airbnb, vi bor på her i, i ISO. Eller på ISO. I ISO. På nok på ISO. På ISO. Og i morgen tager vi til Tokyo. Og så slutter turen sgu. Så det vil sige, at det her det er det sidste, I kommer til at se på vores tur. Skål. I den sidste øl. En lille japansk øl her. Det har været en rollercoaster. Det har været en rollercoaster-tur, det her. Jeg synes, det har været en dejlig tur. Men der har været lidt udfordringer. Mest på grund af det ben her. Men jeg er ved at være på toppen igen. Altså, vi har det godt, vi har haft en god tur. Det har vi. Men det er altid, når man har nogle gode idéer, nogle forventninger og planer, og så er det ikke lige det, og man så lige skal finde på noget. Og du er jo ikke, og så, altså, det er jo ikke sådan, at man bare kunne gøre hvad som helst. Nej, præcis. Vi har ligesom været lidt begrænset af det. Men prøv at høre, du har fandme taget det som en ven. Tak for hjælpen på hospitalet. Vi har snakket meget om på den her tur. Hold kæft, hvor er vi heldige og privilegerede, at vi kan rejse rundt og hygge os og lave sådan noget her. Det er skørt. Og det er jo blandt andet fordi, at I følger med. Så tusind tak for det. Det er ikke derfor, jeg kan. Ej, det er en helt anden grund, faktisk. Det ved jeg ikke, jeg ved ikke. Jeg håber, I har nyt at se med derude. Tak for at kigge med. Og skål. Tak fordi I må være med. Jeg ved ikke. Jamen, jeg er med på det der. Tak fordi du gad at være med på det. Du er god til det. Jeg ved ikke engang, hvad det er. Jeg glæder mig bare til at se det. Jeg har en YouTube-kanal, hvor jeg lægger det op. Skål for det. Skål. Vi ses.